Alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil det være ting, vi kan lave udenfor. Henter du? Wow! Så skal jeg lige vise, hvad jeg kan med en flad bold. Det var alt, hvad jeg kunne med en flad bold. Han kan godt lide fart, han kan godt lide fart. Så, sådan der. Nu har jeg målet. Sten, saks, papir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den er henne. Hvor fuck er den henne? Hvor fuck er den henne? Hvor helvede er den henne? Hvor fuck er den henne? Hej, Jan! Det er lige kuku. Det var sgu da herhenne i stedet fra. Hvor fuck er han henne? Det er kuk igen. Kuk. Altså, hvor fuck er han henne? Er han gået ind i maskinhuset, eller hvad? Nu skal vi prøve at ship, mand, og det bliver spændende. Ja, det er mig, der starter. Hvorfor skal jeg altid starte? Det er svært. Okay. En chance. Man får 3 chancer. Nej. Okay. Jeg har brugt 2 nu. Nej, okay. Så er det bare her. Jeg ved ikke en skid om shipning, men nu vil jeg prøve. Ja. 2 igen. Ja, 1 tilbage. Ja, Christian, nu er det. Ja. Hvis vores kameramand skal bedømme, hvem vandt, så... Huletid, men og vi skal bygge den fedeste hule, ikke også? Jo. Ja. Okay. Jeg har fundet en gren, vi måske kan bruge. Ja, men han er altså også stadig. Ja, vi laver den her, så det her var skuld. Måske. Ja, det. Sådan. Ja, det er fint. Så. Ej, den dækker mig. Okay, så skal vi finde den her, Christian. Den er da perfekt. Se. Så. Lige i gang. Sådan. Ja, sådan. Og den her. Det er den bedste. Og så. Halabim, halabum, halabim. Så Christian, så skal vi også plante. Den her gren kan sikkert bære mig. Halabim, halabum, halabim. Nu er vi jo blevet så heldige, at vi har fået sådan en lille pyt her. Vandpyt her. Du kan plante et træ sådan. Sådan. Halabum, halabum. Jeg skal lige prøve at
dig, Tarzan. YouTube, nu skal I se her. Skal lige gad at knække ordentligt. Så, og så ud ved den her mose. Kom med. Okay. Hold. Jeg kommer og redder jer. Hold træet, hvis det gik. Så er vores hulemes færdig, Christian. Ja, det sidste pætsko skal vi lige have. Så, ja. Fedt, hvis det regner nu. Tak for i dag. Husk at like, subscribe og kommentere, så vil vi blive rigtig glade. Hej.